Trøjen er stadig hvid, men fremover kommer AGF til at spille på en mere grøn bane, når AGF og Sears Park og Arena skifter til kun at bruge grøn strøm. Der er strøm skabt på 100% vedvarende energi. Dermed vil næsten 2 millioner kilowatt-timer fremover blive skabt af vedvarende energi, som for eksempel fra vindmøller. Det svarer til en reduktion på klimabelastningen med næsten 300 ton CO2 om året. Vi bruger rigtig meget strøm her i AGF. Faktisk bruger vi på én fodboldkamp det, der svarer til det dobbelte af, hvad en almindelig dansk husstand bruger på et helt år. Så det giver rigtig god mening, at vi nu starter med 100% grøn strøm. Den grønne strøm leveres af Energi, som AGF i forvejen har tæt samarbejde med. Det samarbejde øges nu ved, at Energi fremover leverer grøn strøm til Sears Park og Arena. Grøn strøm, det er CO2-neutral strøm. Det forholder sig således, at når man køber et grønt strømprodukt, så køber man et certifikat, som betyder, at man er med til at øge den mængde af vedvarende energi, der bliver produceret. Og vedvarende energi, det kan være fra vindmøller, eller det kan være fra solceller. Så den aftale, der nu er mellem AGF og Energi, det betyder altså, at vi fremadrettet kommer til at benytte os af rent bæredygtig strøm? Ja, det betyder det. Det betyder, at I kommer til at skubbe på en udvikling, der hedder, at vi får mere og mere energi fra vedvarende energikilder. Og dermed så kan I være med til at fortrænge alle de her fossile brændsler, vi har i systemet i dag. Det gode ved grøn strøm er jo, at det er grøn strøm. Det kommer fra vedvarende kilder, så det er ikke en strøm, som belaster naturen eller miljøet, når vi bruger den. Og derfor, når man bruger så meget strøm, som vi gør på sådan en fodboldstadion, så giver det rigtig meget mening, at vi kan overgå til en strøm, som er god for miljøet. Skiftet til grøn strøm er den første konkrete udløber af den bæredygtighedsstrategi, som AGF præsenterede i maj måned. Her er et af fokusområderne netop energiforbruget, der nu bliver grønnere. Det spiller rigtig godt sammen med den, fordi i den bæredygtige strategi, der er det vigtigste faktisk, at vi forsøger at bruge AGF som en positiv platform for at skabe forandringer i verden på miljøet og på samfundet omkring os. Så at starte med 100% grøn strøm er et rigtig godt sted at tage det her første skridt. Forhåbningerne hos Energi er, at samarbejde med AGF kan inspirere andre til også at skifte til grøn strøm og dermed bidrage til en endnu større CO2-reduktion. Ved at vi har et samarbejde med jer, så håber vi selvfølgelig på, at der er flere og flere mennesker, som vil vælge de her klimavenlige produkter, sådan så vi kan få fortrængt de fossile brændsler fra energisystemet. Hvordan kan vi så være sikre på, at den strøm, der kommer ud af stikkontakterne eller bruges til at belyse Sears Park, den reelt er grøn? Jamen, strøm løber derhen, hvor strøm kan løbe hen. Så det kan vi ikke styre. Men det vi kan styre, det er, at vi kan købe et certifikat, som gør, at vi sikrer, at den mængde af strøm, vi bruger, at der udvider vi mængden af vedvarende energi tilsvarende. Så det er ikke kun græsset nu, der er grønt? Nej, alt er grønt.